Jeg har prøvet at spille seriøst i dag, det gik sgu ikke så godt. Så nu spiller jeg WoW. Det tror jeg, jo tak. Tak, og så kan du snakke om noget med mana potion. Hvad det, jeg skal gå ud på? Det er sådan, man skal nakke nogle monstre, og så skal man så level op til 85 og sådan noget. Og så er det er sådan voksenspilagtigt. Hvis man har spillet det sådan, ja, man var lilleagtig. Eller ikke lille, men hvis man var sådan tilbage i noget tid. Det er sådan lidt, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Man skal også sådan op i level 85, og så, ja. Og så healer jeg folk, gør sådan at de overlever. Bedre. Mr. Spirit. Fik jeg den? Ja. Den fik jeg.